Er vi så inde på Google og skal finde Google Maps. Og når vi har fundet det, skal vi finde Søndre Trandersvej, Gistrup. Og skal vi ind på Google Earth og finde ordentligt kort. Og der er Søndre Trandersvej. Så starter vi helt ude ved Søndre Tranders. Kigger på noget af det, der er lavet som det sidste derude, i hvert fald følge Google Earth. Gå tilbage og se om vi kan finde det sidste, som er lavet i Google. Og de er efterhånden ved at være flettet sammen, de to byer. Der er en ny vej, der er ved at blive anlagt. Hele vejen ind af Søndre Trandersvej. Og skal vi ind og finde skolen. Den ligger der. Og hallen ligger der. Så skal vi finde Arbejdernes Landsbank, hvor den gamle kirke lå. Og så skal vi over se, om vi kan finde den nye kirke. Som ligger heroppe. Ved siden af byplanen var en skole. Og så skal vi ned og finde Kongshøj. Det er der, hvor de to billeder var taget. Vi se, hvor meget gul er vokset fra 1950. Der er Kongshøj. Så skal vi finde et sted, som nogenlunde svarer til, hvordan gul så ud i gamle dage. Altså 1950. Det er sådan cirka der. 3 gårde. Så skal vi ind på historiske kort på nettet. HKPN. Og ind i ejerlav, som man ved i forvejen, at det er Gug by, Søndre Tranders. Og så går vi ned og finder det ældste kort over Gug. Sådan. Ja. Der. Og der kan man se både blok og kammerudskiftninger. Og der er Gug Torv. Det er jo rent faktisk et torv. Og der kan man så se, hvor gammelt kortet er. Det er fra 1795. Og så skal vi ned og finde et kort lidt nyere dato. Et kort fra 1972, så kan man så se, hvor meget det egentlig er bygget ud. Dernede skulle torvet ligge. Der. Alt det andet, det er bygget ud. Op ad bakken. Inde på historiske kort, der kan man så finde alle de kort, der er registreret overhovedet på et bestemt område, og det er dem, der er registreret over Gug.
Og der er det sidste kort, 1996.